Hvad så gutter og gutinder, og velkommen til første episode af This Year Is Our Year. Grunden til, at serien kommer til at hedde det her, det er selvfølgelig fordi, at Liverpool-fans de bliver meget mobbet med, at de altid siger Next Year Is Our Year. Og som Liverpool-fan, så må jeg sige, at jeg kan godt forstå, at folk de, driller os med det. Men jeg kan også godt forstå, at vi altid siger det, fordi at det ser altid så lovende ud. Sådan, bare på grund af de forskellige ting, altså sæsonafslutningerne og ny træner, perfekt, nye spillere, perfekt, og så er der altid et eller andet, der går galt. Et eller andet fis med nogle skader, eller nogle, ja. Yeah. Det største problem, Liverpool har, er selvfølgelig de kampe mod de små hold, hvor de har 25.000 chancer, og modstanderen har et, og så enten taber vi et 0, eller spiller 0-0. Nå, det skal vi ikke koncentrere os mere om. Nu skal vi se, om jeg kan gøre det her år til Liverpools år. Og det første, vi skal kigge på i dag, det er de transfers, jeg har lavet. Vi er nået til den første kamp. Så vi starter med at kigge på dem, jeg har sendt afsted. Den første spiller, det er John Flanagan, som jeg simpelthen har solgt til Stoke for 49 millioner kroner. Og jeg må sige, at holdet var faktisk ikke helt tilfreds med, at jeg lod Flanagan gå, men jeg tænkte, han rådnede rundt på U23-holdet, så jeg tænkte, det var tid til at gå. Den næste spiller er en spiller, som i lang tid har skulle væk fra Liverpool, fordi han får ikke spilletid, og jeg synes, han er en dygtig spiller, så selvfølgelig skulle han sendes afsted og få chancen i en anden klub. Jeg er glad for, at jeg har sendt ham videre til en anden Premier League-klub, fordi så kan jeg sådan følge hans udvikling og sådan noget. Vi har sendt ham til Southampton for 50 millioner kroner. Jeg vil sige, at jeg har fået ikke så god pris for de spillere, jeg har sendt afsted, men igen, det er spillere, som ikke havde nogen fremtid på første hold, og jeg kunne ikke få mere for dem. Den sidste spiller, vi har sendt afsted, er simpelthen vores 31-årige estiske forsvarsspiller Ragnar Klavan, som på en eller anden måde er røget til PSG. Det gør mig lidt i tvivl, fordi hvorfor vil PSG have ham? Burde jeg så have beholdt ham? Aner det ikke. Men vi ender med at sælge ham for 45 millioner kroner også. En spiller, som jeg, ligesom resten af Liverpools forsvarskæde, ikke gør det særlig godt i virkeligheden, og jeg føler heller ikke, at jeg vil komme til at bruge ham her i spillet. Den første spiller, jeg har købt, det er Ben Mee. Ham har jeg købt fra Burnley, og ham endte jeg med at betale 167 millioner for. Og jeg kan godt lide, at han er venstrebenet. Jeg er den optik, at man skal have en højere end venstrebenet midterforsvar. Og som vi ved i virkeligheden, så er Lovren ikke venstrebenet. Jeg er faktisk ikke engang sikker på, at han er højrebenet. Jeg tror ikke, han har nogen ben, fordi han bruger dem ikke særlig godt i hvert fald. Men Ben Mee, han kommer til at være reserve, fordi at det er Lovren og Matip, jeg kommer til at spille med. Og så ham og Joe Gomez som supplementer. Den næste spiller, jeg har hentet, er en signing, jeg er rigtig glad for. Mine to kanter, Sadio Mane og Mohamed Salah, de spiller begge to indvendige angriber. Fordi altså det gør de, de er højre og venstrebenet og spiller på den modsatte side, så de vil som regel trække ind i banen og prøve at komme til afslutningen. Hvorimod Quincy Promes, han er fløjspiller, og jeg kommer til at spille ham som fløjspiller, fordi at det kan jeg godt lide. I de tidligere versioner, der har fløjspillet skråstreg indlæggende været rigtig, rigtig overpowered, så det regner jeg med, at han kan gøre godt for. Han blev købt for 172 millioner, og hans pris, eller vurdering er allerede stedet til 250 millioner. Så ham håber jeg, at han kan blive utrolig vigtig. Den sidste spiller, vi har hentet, er selvfølgelig danskeren, der sendte os til VM. Kappe, Niklas Bentner. Selvfølgelig, det er dansk FM-save, det her. Det skal være lidt sjovt. Og samtidig, så kan jeg godt lide at have sådan en targetman i klubben, så man kan sætte ind i de sidste minutter. Og der er Niklas Bentner. Jeg tænker, at det er en okay signing. Jeg får ham på 20 millioner. Hans vurdering er stedet til 70. Og ja, han kommer ikke til at få så meget spilletid i de vigtige Champions League-kampe og Premier League-kampe, men jeg håber, at jeg på en eller anden måde kan gøre ham til en forholdsvis indflydelsesrig spiller på holdet. Hvis vi kigger på preseason, så har jeg ikke selv spillet nogen af venskabskampene. Jeg har slet ikke været inde i en kamp endnu, så jeg ved slet ikke, hvordan det fungerer i år. Men vi har simpelthen vundet alle fem og fået 4 clean sheets. Blandt andet vinder vi 2-0 mod Roma, 4-0 mod AC Milan. Det synes jeg, det er rigtig vildt. Jeg mener, at Quincy Promes, han scorede vist 2 mål i den kamp her mod AC Milan. Hvilket jeg er super tilfreds med. Danny Ings, som jeg havde sat til salg, men som ikke blev solgt, han har også scoret på mål i preseason, så måske har han noget at skulle have gjort. Og så til noget helt nyt, der er med i spillet, så er der det her, der hedder dynamikker. Hvor at man kan se hierarkiet på holdet. I Liverpool, der jeg havde ikke forventet andet. Henderson, Milner, Lallana styrer hierarkiet. Det kan jeg godt lide. Det er også de tre af de spillere, som jeg ikke tænker skal afsted. Jeg ved ikke, om det kommer til at koste mig, at James Milner ikke kommer til at være starter på holdet. Men jeg synes, det er ret interessant det her. Hvis vi går ind i sociale grupper, så vil vi se, hvilke... Nå, okay, der er sket noget, siden at jeg er nået efter preseason, fordi Niklas Bentner, han kom faktisk op i den sociale kernegruppe, lige da han skiftede, i forhold til alle de andre, som jeg har købt, som ligger hernede fra start af, indtil de sådan indfinder sig et sted. Jeg kan godt lide det her. Pointen med det er, at
du skal ikke pisse folkene af, som er ledere af holdet. Altså, jeg har solgt, både da jeg solgte Klavan og da jeg solgte Flanagan, der blev jeg kontaktet af James Milner og Lallana, som var ret utilfreds med det og spurgte mig sådan, jamen hvorfor. Og der, det blev egentlig taget godt imod, da jeg sagde, jamen jeg synes, de unge spillere skal have chancen i stedet. Hvis vi går ind i mine taktikker, så kan vi se, at jeg har lavet 3 taktikker. Jeg har jo som sagt ikke prøvet at spille spillet endnu, så jeg aner ikke, hvad der er godt og hvad der er skidt. Men jeg har lavet sådan 4-1-2-3, hedder den. Det er den formation, som jeg mener, Liverpool også burde spille i virkeligheden, med Coutinho hernede på midtbanen. Vi kan have Firmino, både Firmino, Coutinho, Salah og Mané inde på samme tid, og samtidig have sådan et altså, de 4 spillere, dem synes jeg, de skal være på banen. Medmindre Firmino, han får et formdyk, som han jo har gjort i virkeligheden. Så har vi også den her, som der står 4-4-2, det er det ikke. Det er en formation, som jeg havde rigtig meget held med i Football Manager 2016, og siden da har jeg egentlig sådan holdt ved den, for at se, om den måske kunne fungere. Det her, det kommer til at være en, jeg bruger, når jeg møder hold, som jeg bare skal vinde over, og som jeg kommer til at dominere, uanset hvad, men lige at have de 3 angriber nærmest, altså en skyggeangriber, 3-kvartister og en fremskudt angriber, så mener jeg, at de skal være garant for mål. Det er også med både offensiv mentalitet og fri holdstruktur. Den sidste, vi har, det er sådan lidt mere, jeg ved ikke, hvorfor jeg valgte den. Jeg prøvede sådan at sætte spillerne ind i mit hoved, og så, jamen, hvis jeg nu ikke skal bruge min backs, fordi på backpositionen, der er Liverpool ikke særlig stærk. Så hvis jeg nu skal bruge 3 midterforsvar, hvordan kan jeg så sætte holdet op? Og det ender med at være sådan 3-5-2, hedder det i FIFA. Og den er jeg også rigtig meget spændt på at bruge. Men altså, vi har stadig 180 millioner kroner at bruge af, og det er den 11. august, som I ikke kan se, fordi heroppe er mit kamera. Men det er den 11. august, fredag den 8. Og jeg ved ikke, om jeg kommer til at bruge flere penge. Det kommer nok an på, hvordan midtbanesituationen er. Nu har jeg fået købt en forsvarsspiller, og en kant og en angriber. Folk vil nok sige, hvorfor fanden har du ikke købt en ny målmand? Du har Karius og Mignolet. Men der er jeg bare sådan, jeg føler ikke, at jeg kan få en bedre keeper, som jeg ikke skal betale sådan overpris for. Jeg gider ikke at bruge 3/4 af mit budget på en keeper, så derfor bliver det simpelthen de 2, som der kommer til at kæmpe om pladsen. Men hvis vi går tilbage her i kampprogrammet, så kan I se, jeg har fået den mest sindssyge start på Premier League. Altså, jeg kommer til at skulle møde Manchester United, som er vores featured kamp i den her episode. Det er et af de mest sindssyge derbys i engelsk fodbold og i verden generelt. Det er vores første kamp, og så City skal vi møde i kamp 2. Og imellem City-kampen, både før og efter, der er der Champions League-kvalifikation. Og så allerede i 4. kamp, der skal vi altså møde Chelsea. Det vil sige, efter 4 kamp i Premier League, der kommer vi til at have mødt 3 af de 5 bedste hold, 3 af de 6 bedste hold i ligaen. Så det glæder jeg mig til. Men ellers, så skal vi bare i gang. Det her, det bliver min første trup. Jeg har bare lavet assistenttræneren tage sig af træningskampene og spille med det hold, han ville. Så i den her kamp, der kommer vi selvfølgelig til at bruge, det bliver Mignolet, fordi han også står i virkeligheden. På højre bak, der står jeg sådan lidt imellem, skal det være Alexander Arnold, skal det være Joe Gomez? Det bliver Alexander Arnold. Jeg har valgt ikke at hente nogen til den position, fordi, ja, simpelthen fordi, at jeg godt kan lide både Alexander Arnold og Joe Gomez i virkeligheden. Jeg føler, at de kommer til at blive rigtig dygtige spillere. Selvfølgelig Robertson, Moreno er blevet skadet, så Robertson kommer til at spille. Han har nogle gode indlæg og sådan noget, så jeg kommer helt sikkert til at sætte en holdinstruktion, der hedder søg overlap. Boom. Fordi vi gerne vil have Robertson og Alexander Arnold frem, når nu både Mané og Salah spiller som indvendige angriber. Som ankermand, der har vi Marchand. Det er fint, ham kan jeg godt lide. Ham har vi forlænget kontrakten med i modsætning til i virkeligheden. Felt til felt midtbanespiller, selvfølgelig Jordan Henderson, vores anfører. Og på den fremskudte playmaker-rolle, der har vi Philip Coutinho. Og så selvfølgelig på de 2 offensive midtbanespillere, kanter, altså indvendige angriber, der har vi selvfølgelig Salah og Mané. Som I kan se, så er jeg skiftet. Jeg opdagede lige hurtigt, at Mané også var blevet skadet. Jeg har fået rigtig mange skader i preseason. Så Alexander Oxlade-Chamberlain kommer simpelthen ind og får sin debut i Liverpool-trøjen, som det jo er. Prøv lige at se en fed intro her. Altså, skål på det. Hold kæft, det ser godt ud. Som I kan se her, så kommer jeg til at spille på 2D klassisk, fordi at jeg er en 2D-mand. Men jeg har dog sat langsomme gengivelser til som nærbillede. Lad os se, hvordan det kører. Nu sætter vi live commentary på, uden nogen form for afbrydelser. Let's go. Starter stille og roligt ud her. Uden at have bolden. Jeg har selvfølgelig kaffen med os i dag. Jeg har fået røvfuld på YouTube for ikke at drikke kaffe i mine videoer. Ej, det ser også godt ud det her. Boldbesiddelsen tager vi. Vi har haft det første skud på mål. Men nu er det desværre United i angreb. Og i Lukaku hætter over mål. Jeg har en fornemmelse af,
at nu når det er min første kamp i spillet, så kunne jeg godt få en røvfuld. Men jeg håber, jeg har fået sat dem ordentligt op. Lige PT, vi har en lille smule overtaget boldbesiddelsen. Meget lidt. Pogba får et gult kort. Det er meget godt. Marta er blevet halvskadet. Det er jo ikke dårligt. Altså, jo flere tidlige udskiftninger United er tvunget til at lave, jo større chance har vi for at vinde den her kamp. Der er ikke rigtig nogen af mine spillere, der... Altså, som man kan se på gennemsnitsbedømmelsen, så ligner det, at United spiller lidt bedre end mig. Martial ligger på en 6,9. Det kunne godt ligne, at han har fået det rigtige ben ud af sengen. Det ser lidt underligt ud, det her, fordi jeg ikke har set det før. Jo. Altså, det er den første kamp, jeg er inde i år. Ikke rigtig nogen højdepunkter indtil videre. Udover Lukakos hovedstød, nu United i angreb igen. Det er Juan Mata. Den skal Salah jo ned og have. Der er ikke så meget der. Matic spiller den vej, som Mourinho gerne vil have. Men alligevel kommer de fremad. Matic scorer. Nej, den bliver rettet af Lukaku. Hvilket mål, skriver de. Det bliver spændende at se skidt og komme bagud på hjemmebane. Altså Matic her, der spiller den ud til Valencia. Og som så får den ind til Mata, som spiller Matic igen. Og hvad sker der så? Nå, ja okay. Han spiller den til Lukaku, og Lukaku sætter den ind. Der er ikke så meget der. Det er et fint mål. Alex Oxlade-Chamberlain er blevet halvskadet. Firmino ligner en, der spiller af helvede til. Det kunne godt blive en dobbeltudskiftning i pausen. Vi skal selvfølgelig have Quincy Promes ind på et tidspunkt. Fordi jeg tror, at han måske kan gøre en lille forskel. Og der sender dommeren også til pause. Her går vi ind i taktik, og jeg tænker, at vi får Coutinho ud på den indvendige angriberposition, og så sætter vi simpelthen Wijnaldum ind, i stedet for Oxlade-Chamberlain, som er halvskadet. Samtidig så får vi Ings ind på toppen, i stedet for Firmino, som også var halvskadet inden kampen, og derfor kan han ikke holde til at spille fuld kamp. Han blev faktisk sat til kun at spille 45 minutter selvfølgelig, så det må vi jo hellere lytte til. Håbentlig kan vi prøve at se en Liverpool-chance her i anden halvleg, det kunne være meget sjovt. Salah spiller også til 6,4, Mignolet 6,2. Det er rigtig dårlige gennemsnitsbedømmelser, det her. Ser ud til, at vi starter bedst i anden halvleg. Har i hvert fald bolden mest. Går det så den anden vej igen? Lingard er kommet ind i stedet for Mata hos United. Det er som om, at der ikke rigtig sker noget. Hvis vi prøver at sætte presset lidt op, bagkæden lidt op, så tænker jeg lidt, at vi bare udnytter venstrefløjen Coutinho, som måske skal udfordre forsvarsspillerne, virker som en god idé. Ja, det må vi så se. Jeg ved ikke, om jeg overhovedet når at lave de der indskiftninger. Nu får Coutinho bolden i hvert fald. Det går lidt langsomt. Jeg ved ikke, om det er fordi, jeg har været ved at lave en taktisk ændring, at den så automatisk sætter tempoet ned. Wijnaldum også. Manden, der er blevet skiftet ind. Alexander, som der bare står. Prøver at finde Salah. Fint bold. Salah udfordrer. Ind til Dan Jings, så Henderson samler op, finder Coutinho. Fuck, det går langsomt. Coutinho, find på noget. Frispark. Der er frispark. Det er selvfølgelig Coutinho selv, der skal sparke den. Jeg ved ikke, når Pogba får ikke det røde. Coutinho, hvis han sætter den ind. Det gør han ikke. Den går direkte over overlæggeren, som der direkte stod. Direkte over overlæggeren, desværre. Hvad sker der? Bekræft ændringer. Nå, okay. Det er måske derfor. Dan Jings får bolden her. Prøver at finde frem til enten Coutinho eller... Oj, Coutinho til Salah. Kom nu, Henderson. Manden. Ah, Henderson. Det var ellers lige manden, der skulle score mit første mål i fodbold. Hvis folk ikke ved det, så er Henderson min yndlingsspiller for Liverpool. Og derfor netop den er udtalt. Salah. Jamen, det er så meget United i virkeligheden, det der. De bliver bailet ud af... Hvad hedder han? De rærer every single time. Men det er godt. Nu kommer vi til chancerne. Nu skal vi lige passe på her. Lovren med en sidste minut glidende tackling garanteret. Det er sjovt, når bolden er oppe i luften, så snorer den på sådan en underlig måde. Og her, eller Mignolet med en redning. Jeg skulle lige til at sige, de rærer, men ham har Liverpool jo så. Desværre ikke. Coutinho modsat til Salah. Kan han nå den? Det kan han. Så er det en stor chance, det der. Det skal være en bedre aflevering. Jeg tænker, at her i det 70. minut skal vi ændre noget. Det er heldigt. Selvfølgelig, når man er bagud i det 70. minut, så kan man ikke være tilfreds med andet end uafgjort. Så jeg håber virkelig på, at vi kan få en uafgjort.
Nu må vi se, hvad der sker i det højdepunkt her, ellers så skal der ske noget på taktikbrættet. Danny Ings finder Coutinho. Eller det gør han ikke, fordi Coutinho har slet ikke styr på bolden, åbenbart. Men han får den reddet. Salah, du, han er ikke engang, han er faktisk ikke engang i nærheden af rammemålet. Så derfor må vi se, kan vi ændre noget formation her? Emre Can, hvis han gik ned og spillede i forsvaret, det kan jeg godt se fungerer. Og så skal vi have skiftet Salah ud og få... Vi får Ben Nøgen. Promes, han må vente med sin... debut. Hvis vi lige bytter Bender, ikke, så ligger Bender som targetmanden, manden der skal gøre det. Og så har vi altså 20 minutter til at ændre på det her. 10 minutter igen, så sætter vi presset helt op, hvis det ikke kommer til at fungere det her. Godt tænke mig, at Bender han lige... Det kunne være så sindssygt, hvis han skulle score i første episode her. Har faktisk et skud. To skud, Bender. Nu er der ikke så meget mere at gøre, vi bliver nødt til. Stå så højt vi kan. Pres meget mere. Spil aggressivt også. Selvfølgelig slå tidlige indlæg ind til Niklas Bentner. Lad os se, hvordan det kommer til at fungere. Kom nu, gutter. Vi skal have en chance her til sidst. Selvfølgelig skal vi det, ellers så er det verdens mest skuffende første episode. Wijnaldum også med en lille chance. Damian kommer ind i stedet for Daily Blind. Men det ser ud til, at det bliver et 1-0 nederlag i første kamp. Det gør det. Desværre, vi kommer ikke til at se mere. Wijnaldum her til sidst smider bolden væk, og der bliver der fløjtet af, formentlig. Vi har rundt de 2 minutter. Med mindre, hvorfor fløjter dommeren ikke af? Bentner, jeg ved ikke, om han vinder bolden. Det gør han sgu nok ikke. Skal United virkelig have en scoring af Lindgaard, der forsøger, men... Vores også trukket i hvert fald et halvt minut af klokken, og det er nok. Vi taber 1-0 på Anfield til United. Skidt første kamp. Vi har 14 skud. United har 5. Vi har lidt flere skud på mål, men ikke så meget boldbesiddelse. Jeg vil gerne spille en boldbesiddende form for fodbold. De skal selvfølgelig bare have at vide, at det ikke er tilfredsstillende. Det ved de også godt selv. Men det var egentlig det for den her gang. Som vi kan se på programmet, så kommer jeg til at spille... De næste 4 kampe, hvor jeg ikke optager, og så næste kamp, vi vil komme tilbage til, det er en udbanekamp mod Chelsea. Forhåbentlig har vi kvalet os til Champions League. Håber på at kunne få et point på udbanen mod Manchester City, men ellers så skal vi vinde over West Bromwich på hjemmebane. Det er en ting, der er helt sikkert. Husk at like videoen, hvis I kunne lide den. Hvis vi kommer op på 50 likes, så kommer anden episode allerede ud i morgen. Og husk at subscribe, hvis I vil følge med. Det er ikke den bedste start, men det handler selvfølgelig også om at forbedre sig. Det var første gang, jeg har åbnet spillet, og... Nu må vi se, hvordan det kommer til at gå, men ellers så ses vi ellers næste gang.